Jeg siger alene nogle gange til dig, for det er rigtig mærkeligt. Stor han kan. Du har ikke spist en skid. Hold on, First name is free. Last name is down. but you still believe in where we're from. Man's right flower. It's in every living thing. Mind use your power. Spirit use your wings. Freedom, freedom, freedom. Så er vi her igen. Godt nytår. Tak for et dejligt 2025. Jeg vil svare på nogle spørgsmål, traditionen tro. Og grundet meget strenge tidsrammer fastsat af Lukas, så bliver det her simpelthen lige optaget i en one-taker efter julefrokost. Så det er mit solbriller. Først og fremmest, hvem bliver mest fuld? Jamen jeg har ikke bare valgt at svare en person i år, jeg tror det bliver mest fuld. Jeg har faktisk kommet til en konklusion, jeg har fundet ud af, hvorfor vi tit sidder i en situation, hvor vi alle bliver meget fulde. Og kilden til alt ondt skal findes i Jeppe. Han kunne lige gjorde mig opmærksom på en ting, som jeg har tænkt meget over. Og det er, jeg kan godt følge ham. Det er, Jeppe han lokker. Han lokker folk til at drikke. Og så kan man så tænke på, hvem er han bedst til at lokke? Hvem er rundt til at sige nej? Så vil jeg nødt til at slå ham til. Så jeg bliver mest fuld i år. Så er det den tid på året igen. Jeg er lige vågnet efter en nat på diskoteket og har tabt 2.500 på casinoet. Så det var jo en fremragende aften i går. Men ikke nok om mig, som man siger. Og nu tilbage til spørgsmålene. Hvem blev fuldest i aften? Det gør Jeppe, for jeg tror, at Luke drikker munden simpelthen. Ja, Jeppe. Ways again. Back into my old ways again. Back into my old ways again. Thought I would never go back, but just this once. A little present for holding out so long. I could not bear the thought of it 2 days ago. Don't think I would forgive myself. I tell myself I'm only human. I know. Hvem jeg tror, der får mest fuld i aften? Det er en fyr, der er blevet lokket lidt i et lille spind. Haft en tendens til at være en god fyr, der kommer ud og drikke. Men jeg føler, at fruen har fået overhånd derhjemme. Jeg tror, at Christian Torp bliver fuldest og har brug for at komme ud og være en af Into drengene. my old ways again. Back into my old ways again. Back into my old ways again. Always fucking up to something. Evil's coming. Evig sjæl, energien er ung. Skriver det ned, ord går rundt. Fra dit lys til min mund.
bare lad det rum. Ingen kan røre os, gøre os ond. De får ikke et sekund. Vi er urørlige, kun gode vibes. Så vi slipper det helt for en stund. Sømmet i bund. Det var nytår 2026. Hvem bliver mest stiv? Det er det nemmeste spørgsmål at besvare. I min optik kan det kun være en omkring bordet, og det er Mr. Kold før desserten, Frederik Allan. Under solen, under solen, under månen, under det nogen, at vi er fuld af farver. Vi har den aura. Overalt, overalt. Er der nogensinde nogen, der har fortalt dig, at du er fuld af power? Vi har den aura. Spotlight på, siden jeg var 20. Altid sandheden frem for at lyve. Mørke skyer og en angst der blev. Men jeg lærte at lade det gå, lå mine tanker flyve. Ramt af det lys, der forandrer liv. Så lidt at tabe, så meget at give. Ung kniv eller 100 år gangstativ. De magiske væsener. Hvem bliver fuldest i aften? Jamen, vi kan lige så godt være ærlige at sige. Det bliver ikke mig. Kollega bliver fuldest først inden for den første time. Og så hiver han hans bundniveau op, det gør han. Den fuldeste, det bliver DG efter den skidevalg, du fik til julefrokosten. DG, jeg tror på, at du holder nytår, som man holder nytår. Og DG med dig år, du danser på bordet. DG. Overalt, overalt. Er der nogensinde nogen, der har fortalt dig, at vi er fuld af power? Vi har den aura. Ikke noget værd at være nervøs for. Der er ingen straf, der er ingenting. Jeg tror 100% på dig. Okay? Ja. Godt. Men du bliver nødt til at gå ind og sige... What the fuck is going on? Hvor fanden er koncentrationen? Hvor er den lyst til, at nu vil jeg stoppe min mand? Said you let it ring, but it never goes through. God aften derude. Så blev det nytår igen, og min tur til at vælge, eller min stemme på, hvem jeg tror, der bliver allermest fuld her til aften. Og det bliver ikke Kollega. Det bliver Frederik. I get up and trap, I ain't got a trap phone. I got P's and M's and K's and O's. They're illiterate with letters, so I'm letting niggas know. Used to give them high fives, now it's just a middle finger. Diamonds on my patty, do the bogle when I linger. They think I'm a rapper, I think I'm a singer. Catch me in the car, I treat the tourists like a dinger. Get you southern fried, I'm a south boy, for some south shit. This is Chase and see, it's the scene with that fucking house shit. I score a goal, and I do my dance, I beat the crowd shit. Heard them brothers wanna do me Jeg tror, at Christian Thorup, han bliver mest fuld i aften. Og det tror jeg, fordi han ikke var med i byen til julefrokosten. Og det må betyde, at han ikke har drukket nok. Så han har noget at bevise.
on grease. Said you got the mash, but you never let it squeeze. My head's hot, my wrist on freeze. I keep a little satin for you pussy MCs. Uh-oh, who's on what? Don't tell my brothers, girl, spin the whole block. What we buying? Everything you got. Tell them little pussies that we take the whole lot. You ain't got no backbone. You ain't got no backbone. Jamen, jo, det har jeg jo en klar idé om, at der er en vis person, der bukker under. Og jeg nok også ender med at gå under i aften. Jeg har en lille rødvin, som jeg påtænker at tage med. Og jeg er sikker på, at så snart Frede han lige har fået smagt på den, så kan han slet ikke stå for den. Og vi ved jo alle, hvordan Frede håndterer det med vinen. Det kan han ikke holde til. Så jeg gætter på, at Frede bukker under i aften. She looks at me like she's taking photos. I just stood laughing. Lung capacity. And the first crunch of potato, cheese and onion crisps. I'm wide-eyed at the window. And I just stand there. Spent sunrise to sundown in my room. Sikke et drama her, så jeg lader det ligge. Jeg er i denne verden, men ikke er denne verden. Hjertet er stille. Vi er skabt til at skabe, eller er der noget jeg misforstår? Vi er her for at elske, så kom lad det blive til noget. Egos barn må splinters, splinterne fjernes. Kun sådan forvandles smerten til lyset i hjertet. Dagslys, træder med mig ud i dagslys. Har ingenting at skjule, find mig ved daggry, daggry. Alt hvad jeg har fået vil jeg dele med dig. Alt imellem himmel og jord ser det hele med dig. Den som mørket væk i dagslys, dagslys. Solstråler gennem gardiner, fylder mig med endorfiner. Du får mig til at se dagslys, selv i de sene nattetimer. Får mig til at flyve som en frisbee. Ikke falde ned nu, forsigtig, forsigtig. Tilbage på min grind igen som en 50-50. Min verden er lige her, har ikke noget jeg skal bevise med. Jeg ved godt hvad vi er værd. Se mig for den jeg er. Tænd håbet, sluk for larmen. Ud af mørket, et skridt ad gang. Skru ned for frygten, op for varmen. Lige indtil vi smelter sammen. Dagslys, træd med mig ud i dagslys. Har ingenting at skjule, find mig ved daggry, daggry. Alt hvad jeg har fået vil jeg dele med dig. Alt imellem himmel og jord ser det hele med dig. Den som mørket væk i dagslys, dagslys. Hvem har haft et godt 2025? Det synes jeg personligt, at Oliver har. Så det går til dig, Oliver. Jeg synes bare, at du har fået en kæreste og blevet civiliseret, voksen, ansvarlig mand. Den får du. Alt hvad jeg har fået vil jeg dele med dig. Himmel og jord ser det hele med dig. Der som mørket væk, dagslys, dagslys, dagslys. Jeg bliver lige så længe du vil. Lyset inden i os uendeligt. Jeg kan blive lige så længe du vil. Bare sig til. Jeg bliver her. Jeg bliver lige så længe du vil. Lyset inden i os uendeligt. Jeg kan blive lige så længe du vil. Bare sig til. Bare sig til. Festivalen går i gang. Der bliver drukket ret meget. Holder lige kort pause efter regnen.
hul ud igen til maksimal nedsaftning. Den kommer nu! Den kommer nu! Føler mig selv, selvfølgelig jeg føler mig selv. Det er 100%. Jeg er med dig hele vejen igennem. Tiden den er flot, men den er aldrig flot fra os. Jorden den spark ligesom Carlos. Uanset hvad, så er klar. Det er jo den tid igen. Der er nogen, der har gjort det godt, der er nogen, der har gjort det mindre godt. Altså, der er mange parametre at måle på. Økonomisk, venskabeligt, karriere. Men Frede, du får den. Tillykke med retssagen. Du er min største tryghed i, hvis Putin kommer. Du er min frontlinje. Tak for det. I virkeligheden et spørgsmål, der er svært at sætte. Der er en tvetydig betydning på en eller anden måde. Hvad måler vi i? Er det glæde, alkohol, kapital, succes? Har det godt på jobbet? Det er svært at sige. Men hvis vi skal snakke om alkohol, hvem der klarer den godt. Så synes jeg, at det er Frede. Han er altid klar på en vinter. Ja, så er vi jo nået til, hvem der har gjort det ekstraordinært godt i 2025. Og der er jo lidt forskellige at vælge imellem blandt mine mange gode kammerater. Der er jo blandt andet Frederik. Han er kommet ind i militærskolen, en eller anden smart og fancy uddannelse. Hvem havde troet det? Men det er sgu ikke ham, jeg lige smider min stemme på i år. Fordi der er også Christian Thorup, der er blevet færdig med studie, er startet selvstændigt, og han er bare begyndt at rykke med egenkapital. Så jeg vil sgu gerne tage hatten af og udbringe en skål til min gode kammerat Christian Thorup. Ses! Hun er fra en by ude mod vandet, der hvor bølgerne larmer, men tit så larmer stillheden mere. Jeg spurgte hende, hvad vil du være, når du bliver stor? Alt andet end min mor eller far, jeg vil være der, hvor man gror. Den jeg synes har klaret det bedst i 2025, det er Daniel Vestergaard. Fordi han har solgt sin lejlighed, og nu er han hjemløs. Og det synes jeg er fornuftigt. Ligger under solen over havet, et sted som ingen andre har været. Ligger under solen bag de blå bjerg. Så er der også, hvem der har gjort det godt i 2025. Der synes jeg også, der er mange gode bud. Jeg synes faktisk, at gør det vildt godt. Men jeg synes, det mest imponerende, der er sket i 25, det er, at Jeppe har fået hans bachelor med et flot tital. Jeg er i chok over, at en mand med flere sygedage, end han mødte op på skolen, han kan formå at gøre det. Jeg synes virkelig flot. Jeg synes, Jeppe har gjort det virkelig godt.
godt nok på tværs af de 3 år. Ved jeg forventer lidt mere af? Jamen, og der peger alle pile en vej, og det er jeg lidt træt af, men det er nok mig selv. Nu skal jeg give mig at sige, jeg har så tidligere med på gang nu. Det kan jeg ikke lide. Det vil jeg gerne være bedre til. Så jeg siger mig selv, og jeg burde gerne selv. For ringer der vinder altid af de problemer vi har set. Gjort det svært gennem livet, min bror, jeg ved godt at det kan være hårdt nogle gange. 2 år kan nå langt, de ting vi gik igennem for at gå distance. Ringer der vinder altid af de problemer vi har set. Gjort det svært gennem livet, min bror, jeg ved godt at det kan være hårdt nogle gange. 2 år kan nå langt, de ting vi gik igennem for at gå distance. Livet er skrøbeligt. Nogle gange er det frygteligt. For alle de her ting, de har sat sit præg. Hoved op højt, vi kan ikke være svag. Jeg er taknemmelig for endnu en dag. Fyldt op, da al stressen kom. Den her livsstil valgte os. God det ung, det passer nok. Bare ved at du kan vende om. 10 tår ned, hold dit hoved oprejst. Put familien fast, født til at gå hele vejen. Sket er sket, min ven, det er ingenting. For mange vil se dig ned, vil ikke se. Så er det hvem, der har klaret det godt i 2025. Hvem fortjener et skulderklap? Og jeg synes, at kollega virkelig har gjort det godt. Men du er sgu en god kammerat, og du er sgu dejlig at have med på tur og ud at lave ballade med. Så det bliver dig, kollega. Tillykke. Ringer der vinder altid af de problemer vi har set. Gjort det svært gennem livet, min bror, jeg ved godt at det kan være hårdt nogle gange. 2 år kan nå langt, de ting vi gik igennem for at gå distance. Jeg udfordrer alle med ham først. Nej, jeg gør det. Okay. Og hvem har gjort det godt, ekstra godt i 2025? Jeg synes generelt mega højt bundniveau på hyggen og på kammeratskabet. Også selvom det er blevet så lidt flere øl, eller færre øl, fordi vi alle sammen lige har fået kæreste på. Men jeg synes, at det kan kun være, at det bliver Luke. Sød og rar og god, som dagen er lang. Jeg føler for at Luke den. Men ikke noget problem. Det kan sætte på min stil og på måden, at jeg går af. Milan har en rigtig lang bil. Kommer aldrig alene. Jeg tager med mere end en krig. Man kan tro, for jeg er en her sindssyg piger, som der siger, det er okay at lukke mig ind. Ja. For din klit til min diller, og det sjasker. Naboen gør det smasker. Se det, når jeg tager hende bagfra. Trylle, rylle, abracadabra, det klasker. Så meget vi får orgasmer. Oh la la la, det er god masala. Ja, rigtig sovsen ind i noget bunanana. Oh la la la, det er god masala. Ja, rigtig sovsen ind i noget bunanana. Det er mig, der står jeg ud og banker på. Oh la la la. Jeg kyssede hende kun på hendes kind.
Ja, så vi skulle komme til rosinen i pølseenden. Hvem jeg forventer mere af i 2026. Og det er sgu ikke nogen hemmelighed, at jeg synes, vi alle sammen har gjort det væsentligt ringere i 2025, end da vi har gjort førhen. Men der er en, som jeg synes, der lige skal trække op i sig selv. Selvom han er en god fyr, og jeg rigtig godt kan lide ham, og han har en rigtig flot kæreste, måske den flotteste i vennegruppen, udover Emma, det er klart. Så vil jeg skulle smide min stemme på Bøsse-Per, eller undskyld, den forhenværende Bøsse-Per, Lukas Christoffersen. Lukas, han senest på turen i Rom, var han meget sløv. Han var god til at drikke, men jeg savnede noget engagement og noget deltagelse sammen med dem, han nu var på tur med. Tillykke, Luke. Den jeg forventer mest af i 2026, det er Frederik Allan Hulgaard. Nu har han været i militæret så længe, og stadig ikke haft et confirmed kill. Det synes jeg ikke er godt. Der mangler retning, i stedet for vi dømmer os selv. Forsøg forandring iblandt dem, der glemmer deres sind. Til den har ramt dem, jeg beder jeg forstår det, når mørket det holder mig vågen. Ser du verden skinner stjernerne om morgen. Det skulle have været der, men det var færdigt, og jeg lovede. Hvem forventer jeg mere af? Det er et godt spørgsmål. Jeppe. Og så forventer jeg mere i 2026. En mand, jeg synes har bevæget sig i den rigtige retning, er virkelig blevet god på det sidste. Og den udvikling forventer jeg fortsætter i 2026. Og det er dig, Dag. Den person, som jeg forventer mere af i 2026, er jo en person, som har underpræsteret i 2025. Så derfor er det en person, der skal have brug for lige at komme op og komme afsted, komme i gang. Måske drikker lidt for lidt, måske laver alt muligt andet end at have det sjovt sammen med os. Det er Jeppe Østerby. Kom afsted. Og sidste og vigtigste måske, hvem er One to Watch 2026? Jeg tænker, at det må blive Christian Thorup. 26 blev hans år, hvor han for første gang stod med på away-tour med Hedesdrengen.
Nej, nu er det, gør det. Hvem forbinder du mere af? Mange har gjort det okay i virkeligheden. Ikke nogen, der har været sådan rigtig gode. Men hvem forbinder der mere af? Det er bogstaveligt talt den første uge. Det er bogstaveligt talt den første uge. Collision course. I am a satellite. I'm out of control. I'm a sex machine ready to reload like an atom bomb. Explode! I'm burning through the sky. 200 degrees. That's why they call me Mr. Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I'm gonna make a supersonic woman of you. See the stone set in your eyes. See the thorn twist in your side. I'll wait for you. Sleight of hand and twist of fate. On a bed of nails she makes me wait. And I wait. Vi skal aldrig mere. Hvis det er det her, vi er skyld i. Så har jeg en middag på 2 på kød, men der er fly og vin til, hvor jeg godt kan tage dig med, og så er det min undskyldning. Og det er rigtig godt.